man ved stadigvæk ikke, om der findes et Loch Ness-uhyre, men man er næsten sikker på, at det gør der ikke. Det er så mange mennesker, der har prøvet at se det. Så er der noget, der hedder Bigfoot. Ved du, hvad Bigfoot er? Det er sådan en slags menneskeabe, som nogen påstår findes ude i... Jeg tror, det er ude i Sibirien eller sådan noget. Og det er sådan en meget, meget stor ting, der ligner et menneske, som man går. Så er der nogen, der siger, at de har set... Nå, altså den der hest, den der hoved af hesten, det er et menneskehoved. Og så er resten af kroppen, det er en hest. Ja, det er også rigtigt. Det tror jeg hedder en kentaur. Ja, det er en kentaur. Og de findes altså. Så er der sådan en række af Egypterne hedder også den der lå foran. De der hunde. Ja, de hedder menneskehoveder, ikke? Så det var nemlig sådan en hund med et menneskehoved. Eller sådan noget, de findes rigtig. Så der er sådan ret mange forskellige. I gamle dage, vikingerne, de troede, der var noget, der hed Midgårdsormen. Og Midgårdsormen troede, det var sådan en kæmpe stor orm, der lå i havet. Og så gik den rundt om jorden, jeg ved ikke rigtig. Aldrig forstået det der med Midgårdsormen. Men så var det noget med der Midgårdsormen. Ja, det store i kvæler. Og så måtte man ikke komme forbi det. Altså, det var noget med, at hvis, jeg tror, hvis Midgårdsormen blev sur, så ville det stormvejr, og så kom der bølger og sådan noget. Men altså, det er jo ikke derfor, der kommer bølger. Men dengang kunne man jo ikke forstå, hvorfor der nogle gange kom bølger, og nogle gange var der ikke bølger. Og så troede man, at der måtte være nogen, der ligesom lavede bølgerne. Og så troede man, at det måtte være sådan en kæmpe stor bord.